Max Factors nye Ageless Elixir 2-in-1 Foundation og Serum dækker fine linjer og rynker, mens serummet med Factor 15 beskytter huden. Nu og for fremtiden. Dæk i dag og få smukkere hud i morgen. Ny Ageless Elixir 2-in-1 Foundation og Serum. Du kan også få dine læber i form på 7 dage med Color Elixir, blødere læber, glamourøse farver fra Max Factor.